låne den. Hvad fuck laver du? Hvad er vigtigt, så du og musik? Philip, giv mig den nu. Jeg er fucking ikke glad, du kan bare låne den anden. Undskyld, at folk ikke må høre den bøsse musik. Du er bøsse. Tillykke. Er det en dreng? Ja. Ja, hej og velkommen til Vinny's Tutorial. I dag har jeg valgt at vise jer de første 4 effekter her på Photoshop. Vi kan lige starte med at zoome ind, så vi lige har billedet bilen i centrum. Yes. Det første her, det er egentlig bare, hvor du kan markere noget. Det her, det er så, her har jeg markeret bilen, og så kan du egentlig trykke på Ctrl T. Og så kan man nemlig flytte billedet rundt. Og så kan man egentlig på den måde også sætte billedet ind i andre billeder. Det markerede ind i andre billeder. Og heroppe de andre, det er egentlig det samme, men bare andre former, forskellige former. Nummer 2 her, det er egentlig meget det samme som det første. Udover at det her, det er, hvor man selv markerer, hvor man selv tegner rundt om et eller andet. Lige nu tegner jeg rundt om bilen. Men ja, jeg vil nok helst vælge denne her, fordi at den vælger nogle punkter, og derved er det mere præcis, og det er nemmere. Man skal altså lige tilbage til startpunkt. Så er der det her Quick Selection Tool, det er også meget det samme. Det er egentlig bare, så vælger den et område. Hvis det er for eksempel solen, så kan man trykke på solen, eller hvis det er bilen, så vælger den et område her på bilen. Ja. Jeg giver det. Får vi en gang mere til i morgen? Jeg lukker helt ned.